Jeg vil gerne fortælle lidt om kulstofkredsløbet. På illustrationen kan man se en masse sorte tal, som beskriver, hvor mange gigatons kulstof, der er i hver pulje. Det kunne fx være her, hvor der står 750, det kan være her, hvor der står 61. Alle de sorte tal beskriver, hvor mange gigatons, der er hver i de her former for puljer. Kulstofkredsløbet beskriver en cirkulation af kulstof på jorden. Kemiske forbindelser, som f.eks. CO2, bliver ved hjælp af biologiske og kemiske processer omdannet til nye kulstofholdige stoffer, f.eks. glukose, som hedder C6H12O6. Overordnet set er der balance mellem kulstofindholdet i atmosfæren og på landjorden. Over til venstre på illustrationen, altså herover, kan vi se en udveksling af kulstof mellem landjorden og atmosfæren. Dette sker gennem fotosyntese og respiration. Ved fotosyntese, altså heroppe, bliver kulstof fjernet fra atmosfæren i form af CO2 og sammen med vand og lysenergi omdannet til glukose og ilt. Ved respiration derimod bliver kulstof frigivet til atmosfæren. Det sker ved at glukose og ilt bliver omdannet til CO2 og H2O plus noget frigivet energi i form af ATP og varme. Ifølge vores illustration bindes der 1 gigaton kulstof per år mere ved fotosyntesen, end der frigives ved respirationsprocessen. Dette betyder, at der altså bliver fjernet kulstof fra atmosfæren. Derudover sker der også en udveksling af kulstof mellem atmosfæren og oceanerne. Det ser vi her midt på illustrationen. Hvert år bliver ca. 92 gigatons kulstof fjernet fra atmosfæren, og 90 gigatons bliver frigivet. Samlet set bliver der altså fjernet 3 gigatons kulstof fra atmosfæren hvert år gennem naturlige processer. Dog påvirker den menneskeskabte afbrænding af fossile brændstoffer meget kulstofregnskabet. Det kan ses herovre i højre side af vores illustration. Hvert år der brænder vi kul, olie og naturgas af, så svarer til 5,5, altså det her tal, gigatons kulstof. Dertil kommer der, at der hver år også bliver udledt 1 gigatons kulstof på grund af skovbranden, som vi altså ser her. Samlet set vil der altså blive udledt 3,5 gigatons mere kulstof til atmosfæren, i de naturlige processer vil kunne modvirke.